Hej, jeg er Peter Skytte. Jeg er her for, at jeg gerne vil fortælle om, at jeg udgiver en bog. Den hedder Sidste blik tilbage. I den anledning, der er jeg klatret op ad stilladset til det her gamle hus. Fordi at jeg synes, at det fortæller om, at livet er flygtigt. En dag så vil stilladset være taget ned, og det gamle hus vil stå med splinternyt tag. Og det er en anden verden. På samme måde fortæller jeg om forskellige verdener i min bog. Jeg vil ikke fortælle så meget mere, andet end at den kan erhverves på min hjemmeside peterskytte.dk, og jeg vil være på bogmessen i Bella Centeret lørdag den 8. november mellem 16 og 18, og søndag den 9. november mellem 16 og 18. Tak fordi du lyttede. Det er jo sådan, når man vender sig 180 grader, så er det en anden verden.